Jeg kom jo ind i Kielberg i 1984 som advokatfuldmægtig. Og så er systemet jo det, at du skal være advokatfuldmægtig i nogle år, og så får du bestandig som advokat. Og det fik jeg så i 1986, og der var der en relativt begrænset partnerkreds. Der var 3 advokater, som drev firmaet og ejede firmaet på det tidspunkt. Og der købte jeg så dengang en fjerdedel af den daværende forretning. Mine kompetencer, det er erhvervs- og selskabsret og skatteret. Og så har jeg i en del år beskæftiget mig med immateriel ret, altså det vil sige varemærkeret, typisk markedsføringsregler og patenter og den slags ting. Altså det er meget spændende ved at sidde med erhvervssager, synes jeg, det er, at du kommer meget tæt på beslutningen. Altså det vil stort set altid være sådan, at du sidder enten og rådgiver en bestyrelse eller en direktion på sådan meget centrale spørgsmål. Det er et godt sted at arbejde, og det er det, fordi at der er relativt højt til loftet. Der er et godt samarbejdsklima, både med personale og så også partnerne internt. Og det har der faktisk altid været. Man kan sige, at der er store muligheder for at beskæftige sig med det, som man har lyst til. Og det er sådan, synes jeg selv, en af de gode ting ved at være her. Oprindeligt læste jeg historie på Københavns Universitet, men så fik jeg et fritidsjob, hvor jeg skulle lave noget arbejde på et kontor. Og der var ansat 3 jurastuderende. Og vi sad i samme kontor og arbejdede sammen i en periode på et halvt års tid. Og der blev jeg faktisk meget begejstret for det, de fortalte mig om jurastudiet. Det var egentlig ikke noget, jeg havde haft sådan nogen indgang til før, men så gik jeg ned på universitetet, og så afmeldte jeg historiestudiet, og så gik jeg ind på jura dagen efter. Altså de egenskaber, man skal have som advokat, de er jo vanskelige at beskrive sådan meget entydigt, ikke? Men man kan i hvert fald sige, at man skal have evnen til at sætte sig ind i et kompliceret stof, og man kan sige også udtrække de relevante forhold her i. Så er det også en god idé, hvis man har en god hukommelse, fordi det får man også brug fra. Så skal man jo altså også kunne indleve sig i klientens situation, fordi det er jo for klienten, du arbejder. Og så synes jeg selv personligt, at det gør ikke noget, at man har en lille smule temperament og engagement. Det synes jeg hører naturligt med til jobbet. Så vi har altid lagt meget vægt på, at vores omgangstone, både i forhold til klienter og i forhold til domstole, også i forhold til modparter, at den fremstår sober. Det betyder ikke, at vi som sådan er tandløse, men det betyder, at vi prøver at holde en god tone over for alle, der har berøring med os. Altså, vi har jo fået en række unge jurister ansat i virksomheden, og der er blevet flere og flere med årene, og der har vi ment, at det var rigtigt at skabe nogle gode rammer for de unge, både på fagligt og også socialt. Jeg må så sige, omkring det sociale, der har det nok været de unge, der egentlig har taget teten her. De har i meget høj grad bidraget selv til at skabe et godt socialt miljø i firmaet. Det understøtter vi på forskellige måder, og bakker op omkring. Men det er nok dem, der i første række fortjener rosen for, at der er så godt et miljø.